så alle sammen, og velkommen til denne video, hvor vi i dag skal... Jeg kan ikke huske, hvad fanden vi skal lave. I dag der skal vi så lave sådan en slags test, hvor vi ser på, hvem der er mest et eller andet. Ja, det vidste jeg faktisk godt. Kan vi ikke bare begynde, inden jeg laver flere fejl i den her video? Hvem er næsten mest altid glad? Der findes et svar til det spørgsmål, og det er mig. Jeg er mest glad. Hver gang Emma hun vågner op, ikke? Det første jeg ser om morgenen, det jeg skal leve med, det er det her. Hun har nærmest... Altså, det er vildt, som om hun ikke har noget at leve for. Altså, skat, jeg er her. Skat, vi har mad på bordet i dag. Skat, vi er raske. Du ved, alle de der positive ting. Hun er bare... Det er mig, og jeg er ligeglad med, hvad hun siger. Det er ikke kun mig. Jeg er mest glad. Selvfølgelig er det. Jeg gider ikke i skole. Jeg gider ikke at rydde op. Og kæft, hvor skal jeg skide. Hvis det er tegn på glæde, så ved jeg... Prøv at... Nej. Hvem er mest tilbøjelig til at glemme noget, der er vigtigt? Det er nok Christian. Og det er sådan mest mig, fordi at jeg er ved at være pensionist. Jeg bliver 30 år, for fanden. Det var ikke nogen fair kamp, det her. Altså. Han kunne ikke engang huske, hvor jeg boede hen i starten af vores forhold, så det er da meget vigtigt at vide, hvor jeg bor. Hvem er mest tilbøjelig til at falde, mens de går? Altså, jeg er engang gået ind i en lygtepæl. Jeg ved ikke lige, hvad det har at gøre med det her spørgsmål. Det synes bare, det var sjovt. Jeg har aldrig... Jeg ved godt, du griner der. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv gået og så faldet over min egen ben. Det har jeg ikke. Det har jeg. Og nu kan jeg... Kan måske en gang. Jeg er 100 på, at jeg ikke har gjort det mere end Emma. Jeg er virkelig klodset, når det kommer til at gå. Jeg er også meget tilbøjelig til at falde op ad trapper, når jeg går op ad dem. Og sådan... Du. Altså, jeg har ikke set det. Hold kæft, det kunne være sjovt, hvis jeg havde set det. Okay, fint. Jeg ved, jeg selv har gjort det. Jeg gætter mig kun til, at Emma har gjort det. Så jeg er nok nødt til at se mig selv. Hvem er mest populær i skolen? Prøv at høre, det skal vi slet ikke snakke om. Prøv at høre, jeg gider ikke at høre. Jeg er voldsomt populær overalt. Jeg gider ikke at høre. Men ingen er så populær i skolen. Vi er begge to nogle tabere. Prøv at høre, hør du efter? Jeg gider ikke høre noget. Christian, han er den mest populære i skolen. Med hans 2,5 ven, han har. Faktisk, da jeg gik i skole, ikke? Så var jeg jo kendt som Bruno. Hvorfor griner du? Det er min efternavn for helvede. Og min lillesøster, hun var kendt som Brunos lillesøster. Hold kæft en titel. Hvem passer mest på den anden, mens personen er syg? Jeg synes selv, jeg er ret sød. Eller fløde, som Emma siger, jeg er. Det er nok mig, der passer mest på Christian, når han er syg. Fordi han er lidt af en pige, når han er syg. Prøv at høre. Jeg er sikker på, at jeg er den eneste person i verden, der vil dig, Emma. Så på det grundlag... Der synes jeg selv, jeg er ret sød, okay? Gjorde det ondt? Ej, det er jeg godt nok ked af. Hvem er mest tilbøjelig? Ha? Jeg kan lide det der fine sprog, der er tilbøjelig. Hvem er mest tilbøjelig? Hvor fanden er spørgsmålet? Hvem bliver mest irriteret over små ting? Ja, tak. Nej, jeg har ikke tænkt mig at sige Emma den her gang. Bare rolig. Det er faktisk mig. Jeg bliver lidt sur en gang. Jeg bliver meget irriteret over større ting, så for eksempel... fremtiden. Ja, okay, så tror jeg, vi har hørt nok, Emma. Åh, det er lidt sødt. Hvem er mest utålmodig? Christian, han har bestilt en ting på nettet. Dengang, at jeg skulle bestille min 2DS. Jeg skulle vente i 40 dage. Og jeg ventede tålmodigt i 40 dage. Christian, nu er jeg gået amok allerede, dengang der var gået 3 dage. Og han var sådan, jeg har ikke mine ting. Jeg bestilte det for 3 dage siden. Ja, okay, rolig. Hvem brokker sig mest? Prøv at høre. Nogle gange så kommer hun bare rendende. Hold kæft, jeg hader min nabo! Og jeg var sådan... Ja, altså... De er da lidt irriterende, men... Rolig, ikke? Og så er det bare et eller andet spil, hun spiller. Et spil? Du klager over noget, der sker i et spil? Hvad med at klage over dit liv, som er lort lige nu? Ja, okay, jeg brokker mig. Jeg brokker mig. Den tager jeg på mig. Jeg brokker mig. Jeg lever for at brokke mig. Hvem er mest sød? Jeg synes selv, jeg har været ret sød i den her video. Jeg er sød. Ja, yeah. Han kan også godt være sød, men mest når han sover, så er han meget sød. Hvem er sundest? Jeg ved godt, jeg foreslår, at vi bestiller fastfood ret ofte, Emma. Jeg ved, det er godt, men det smager godt. Jeg kan faktisk godt finde på at spise en salat, og ikke kun i min drømme. Du skal ikke komme og lyve til mig, at du ikke vil have en burger. Eller pizza. Eller en dyr. Okay, altså i ny og næ spiser jeg også et strå gulerod, okay? Christian, han måske nipper til salathovedet, og så går væk fra det igen. Hvem er mest nice? Altså, hvem der er mest sødest, eller hvem der bare er mest cool? Altså, begge dele, det er jo selvfølgelig mig. Det er ingen af os, der er rar. Christian har siger sin mening. Jeg tror, at stillheden i mig vil gøre mig til en mere rar person end Christian. Hvem er bedst i skolen? Okay, det er jo en fair kamp, det her. Jeg gik... Hvor fanden gik jeg? Nå ja, jeg gik på handelsskolen, og Emma, hun er så gået hele vejen op til universitetet. Og det er stort at gå på universitetet. Jeg er 100 på, at det er fordi, hun har brugt Google Oversæt eller alt det der pis, der hun er nået så langt. Det kan jo ikke være andet. Altså, Emma i universitetet, uden at snyde.
Det er ham, der er bedst i skolen, for jeg gider ikke skolen mere. Hvem er bedst til at lave mad? Det her, det her, det er en af grundene til, at jeg er sammen med Emma. Jeg skal ligesom have en kvinde, der kan lave maden for mig. I don't know what the fuck I'm doing. Og Emma, prøv, jeg ved godt, du siger, det er mig, der er dårligst. Rolig, ikke? Rolig. Uanset hvor dårlig jeg er til at lave mad, så er jeg bedre end ham. Det kan man tydeligt sige i alle madlavningsvideoer, han nogensinde har lavet. Rolig! Hvem falder hurtigt i søvn til en fest? Altså, Emma, hun hader mennesker. Altså, kunne hun have burt mig ind, så hun gjort det? Når vi er ude på sådan en diskotek, og vi er ude at svinge det gamle træben til noget lækker kloden drejer med birtekær, så ja, det er nok mig, der går kold og siger, at jeg vil gerne hjem. Altså, mens mig og mine venner, vi bare fejrer, at vi er i live og har det godt og sund og rask og alt sådan noget, så er Emma bare ved at dø over bordet. Christian siger, klokken er kun 9:30. Ja, men jeg vil gerne hjem, jeg er træt. Jeg vil gerne snart hjem. Jeg er snart færdig med min saftevand. Emma ved ikke, hvordan man fester. Hun er bare i live. Hun ved, hvordan man trækker vejret. Så ja, hun er i live på den måde. Hvem er bedst til matematik? Skal lige passe på, jeg ikke lige roaster hende for hårdt her. Ha, I ved godt, jeg vil sige Emma. Jeg havde matematik på A. Hvem græder mest, når de er glade? Emma græder ret ofte. Jeg er så glad. Jeg ved ikke, om det er fordi, hun er glad sammen med mig, eller det er bare fordi, hun er ulykkelig, hun er sammen med mig. Det er... I don't know. Det er fandme sørgeligt. Nu begynder jeg at græde. Hvem er klogest? Det er det der spørgsmål, når man stiller et par, du ved, hvem der er klogest. Åh, det er der, hvor krigen man starter. Det er mig. Jeg er klogest. Jeg ved altid, alting, altid. Hvis Christian siger anderledes, så lyver han. Jeg er klogest. Så er spørgsmålet, om jeg er stadig i et forhold i morgen. Hvem er mest tilbøjelig til at købe ting, de ikke har brug for? Emma Holgaard. Skal vi ikke lige have den der marsbar? Skal vi ikke lige have det der? Skal vi ikke lige have det? Hold! Altså. Ved du, hvem der skal betale for de der ting der? Mig. Sådan er det med piger. Jeg har glemt min pung derhjemme. Nå, så er det da godt nok. Heldigt, jeg har husket min. Motherfucker. Og sidste spørgsmål. Hvem er mest tilbøjelig til at køre galt i deres biler? Prøv her, vi ved alle sammen godt, at kvinder ikke kan køre. På cykel har jeg engang kørt i stykker. Det var sådan ned ad en stejl bakke, hvor jeg så ville hurtigt dreje rundt om. Men så kom jeg til at ikke dreje rundt om, så jeg styrte lige med to gamle damer, og de døde på stedet. Jamen, det var altså denne video, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød den. Og hvis I gjorde, så husk endelig at smide videoen et like, så jeg ved, at det her er noget, I gerne vil have mere af. Vi fandt ud af, at Christian han er en stor idiot, og jeg er awesome. Husk, at I også kan tjekke min beskrivelse, hvor I kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Og så gå også ind på min kanal, Emma Holgaard, og like alle mine videoer og måske se dem. Heroppe vil der være et link til den forrige video, hvis I ikke har set det. Og hernede vil der være links til videoer, I måske har overset. I skal ind og følge min Instagram, det skal I 100%. Det er den bedste Instagram, der overhovedet findes. Hvad hedder min Instagram? Derudover så er I selvfølgelig også velkommen til at følge Emma, som er nede i beskrivelsen. Altså, Emma er ikke nede i beskrivelsen. Linket til hendes kanal er nede i beskrivelsen. Loser and Nerd, sådan en fin lille Instagram. Men i hvert fald tak fordi I så med, og så ses vi selvfølgelig i den næste video. Så må I også rigtig gerne lade være med at følge Christian. Skål!